Det jeg har fået ud af workshoppen i dag, det er, at der er andre musikere, der sidder i samme situation med samme frustrationer og samme udfordringer. Så det er egentlig meget dejligt at blive bekræftet i, at man ikke er fuldstændig lost. Jeg har også fået nogle gode kilder fra YoWaves, som jeg vil gå hjem og tjekke ud og se, om jeg kan drage nytte af det for at, hvad kan man sige, udbygge det sociale netværk professionelt.